Hej med jer, vi har jo igen fyldt et år til. Og vil gerne sige tak. Mange tak for at I er her for os. Tak fordi I er så seje. Og jeg bliver nødt til at sige undskyld. Fordi vi ikke har lavet så meget indhold. Problemet er jo at vi mangler idéer. Og at YouTube så fedt et sted som det er blevet strammet op på, så man bliver bange for at indsætte videoer. Allerede sidste år var der mange kanaler som fik advarsler eller blev bandlyst. Men lad os forlade mørket og snakke om fede ting. Vi vil starte på noget der hedder podcast. Som handler om at vi snakker om ting som sker for os og ting som er seje. Ifølge os selvfølgelig. Pilotepisoden bliver indsat når vi laver det næste. Der er kun quiz i den. Jeg tænker også at spille 2 Modashi live. Men der går lidt tid. 500 kroner for et spil F nej. Jeg vil måske også spille Dishonored. Men forvent ikke noget. Mine ITP'er vil blive skabt, men skal lige få mine idéer tilbage. Vi har også en hjemmeside, som vil være i beskrivelse og på her på mit øje. Nej, det andet øje. Som slut vil jeg sige, at I er det bedste et par skøre gutter kunne ønske sig. Hvis ikke vi havde jer, så har jeg ikke noget at smile af. Så lige meget hvor negativt I kigger i spejlet, så ser I faktisk kun en champ. Et plus ikke et minus. En diode som skaber et netværk. Når man har det sjovt, så er det fordi man har jer. Bef.